Alright team, hvad så sammen? Og velkommen til den her video. Det her, det er sådan lidt en meget anderledes video, fordi min mor, hun har i snart 30 år, tror jeg i hvert fald, opdrettet hunden. Vi skal til at have vores, nu siger jeg vores, hun skal til at have hendes elkuld. Og hvordan, hvorfor er det elkuld? Altså, hvad betyder det? Det betyder, at der har været et A, der har været et B, der har været et C, der har været et D, der har været et E og und so weiter. Helt rækkefølgen, helt op til L. Så elkuldet, jeg ved ikke om det er nummer 16-17 stykker omkring eller sådan noget der. Er det ved at være på 15 måske? I don't know. Der omkring. Men det er rigtig mange hundekuld, som hun har haft igennem mange år. Så det er et elkuld, og det er med vores nuværende og yngste hund. Eller vi har faktisk tre hunde. Vi har jo Avni, som er den ældste. Det er mor til både Oscar og Yubi. Oscar, det er så sådan en, vi har fået tilbage, en af de tidligere valp, og så Yubi, som vi valgte at beholde for sidste kuld, fordi Avni, hun blev steril. Vores ældste hund, den blev steril sidste gang, fordi nu havde den fået så mange kuld, og den, ja, hun kunne bare ikke mere til sidst. Så hun valgte at blive steril derefter, fordi det kan jeg faktisk ikke helt huske. Men hun blev i hvert fald steril. Yubi skulle blive sat til at føde søndag nat eller mandag, eller sådan noget der. Mandag senest. Men hun er så stor, og der er 10 valp på vej, så jeg har en god fornemmelse om, at at det måske bliver i aften faktisk, fordi hun er også en meget, altså hun er virkelig bare sådan fucking stram jo, fordi det, den her mave, der bare fylder op med 10 hundevalpe, det er ret meget, fordi normalt har vi fået sådan alt, hvad der hedder 7-8, så hvis alt går, som det skal, så får vi 10 hundevalpe, og det håber jeg selvfølgelig, der kommer noget fedt indhold ud af, kunne man håbe på, nu hvor man ikke sådan selv laver så meget YouTube lige nu, men jeg er sommerferie, så der skal nok være tid til at redigere og filme en masse sjov med de valpe der, og ligesom sådan kunne følge dem igennem deres opvækst, vil jeg kunne håbe på, at jeg kan filme noget af det, fordi at jeg har meget tid i sommerferien, så det er selvfølgelig i slut sommerferie, jeg får dem, eller vi får dem, så det er lidt nederen, men hvis vi får dem i dag, så er det stadig 2-3 uger, hvor jeg har til at filme 3-4 uger, inden jeg skal starte skole igen, så det ser jeg frem til, det bliver fucking hyggeligt, og det bliver max. Det er 8 gode uger, det er 8 uger, indtil de ligesom kan sælges, så det er det bliver grineren, og så om 3-4 ugers tid, der må folk komme og besøge mig og sådan noget der, så vi har en fødsel i vente, og krydser fingre for, at alt det går, som det skal. Men far, det er jo lige til YouTube. Vi skal lige have forklaret, hvad sådan en valpe går her der til jo. Det er meningen, at Yubi, hun skal føde her i, eller og ligge her med sin valpe, når nu de er født. Det er ikke sikkert, hun føder her i. Det er sådan lidt. Men så, jamen, så lukker man døren, og så først så ligger valpen her, og så når de bliver så store, at de kan komme ud, så kommer de her ud og løber rundt. Og så har vi den her lampe der. Hvad er det til? Det er til at varme. Kan man tænde den engang? Ja, hvis du prøver at sætte den her. Det er infrarød. For det er ikke bare Philips Hue? Fordi de lyser ikke infrarødt, men du kan se, det er sådan en, ligesom når man får flæskestegs-sandwich nede på nogle billige restauranter, så står de også under sådan en varmelamp. Det er ligesom kebaben, der også hænger under sådan en der. Ja, det er sådan lidt det samme. Så kan du mærke her, så den bliver varm. Så varmer det valpene op, fordi de skulle nede i frys. Hvor mange valpe er der er blevet estimeret til cirka? Cirka 10. Det er kraftedet med mange, mand. Det er rigtig mange. Ja, du spist, Yubi. Så mange har vi aldrig haft før, så vi håber, de kan overleve alle sammen. Var det ikke noget med Avni? Det er jo, altså det her, det er Yubi. Det er vores tredje, sådan her seneste hund. Hvad er det? Så har vi Avni, som er født, Yubi og Oscar, som jeg tror er uden landet at lave et eller andet. Men det er moren til dem begge to, så hun fik Yubi i sidste kuld, og så blev hun så steril sidste gang, så det er en gammel dame, der ikke rigtig kan få flere valpe. Og så gjorde de sådan Yubi gravid, sådan uden jeg sådan vidste. Det havde jeg ikke fortalt mig noget om. Nej. Jeg lige pludselig går valpe. Big doggo. Hello doggo. Det er så dagen efter nu, og der har været nogle temperaturændringer her. Hvis man lige kan se det. Den var helt op på 37, og så er den sådan kan I se, så den falder, og så kan man gøre den gå op igen. Så ved man nemlig sådan, når den stiger, og så den falder, og stiger igen. Så kan man sådan holde øje med, hvornår hunden er klar. Og så med dig, Oscar. Glæder du dig til valpe? Men hun, I kan se, hun trækker vejret sådan rimelig kraftigt. Men hvornår estimerer vi cirka? Jamen, aner det ikke, Jacob. Det kan blive alt lige fra om en halv time til 10 timer. Jeg har aldrig set, hvordan de startede. I altid bare vækket mig. Når de sådan, eller vækket mig, mens jeg sov, og så er sådan, var der allerede 2-3 ude. Det starter ved, at der bare kommer en valp. Og så kommer der en valp, og så kommer der en til, og en til, og en til. Indtil vi har 10 stykker. Det kan være, der lige er en lille en bonus. Ja, man kan ikke være helt. Var der ikke røntgen bedre? Jo, men der kan stadig godt være to valpe bag en anden. De var ikke sådan helt. Nå, så det er ikke på begge sider, eller hvad, der bliver lavet røntgen? Jo, men stadigvæk kan der godt ligge. Hvis der ligger to valpe sådan helt, hvad skal man sige, tæt op ad hinanden, så selvom du lyser fra begge sider, så kan det være svært at se, om det er en eller to. Ja, okay.
Klokken er sådan midnat nu, og prøver lige at få Jubi til at spise mysterringer, fordi det er hun helt vild med, fordi hun sveder ud af munden. Det gør hun jo. Så hun skulle gerne sådan føde her i nat eller i morgen engang. Men vi kunne ligesom håbe på, at det blev i dag. Men noget tyder på, når det nok først bliver i nat. Kan vi ikke bare klippe mere? Ja, det er lidt af. Der sidder jo et stump tilbage. Ja, kan se, den er godt nok fint. Det var den første valp? Ja. Han. Den han? En ordentlig han, ja. En ordentlig stor han. Ja, han er med. Ej, var han flot, hva'? Og han har allerede spist. Ja. Kom, Jubi. Så. Hvad er det drejer sig om? Det er godt, skatte. Og en bløde. Jo, der kom. Det var godt. Det var godt. Ja. Det er jo stort. Den er så fin. Det er så fint. Jeg vil med. 453. Det er sådan den vægt, jeg er vant til. Ja. Ja, og næsten fuldfarvet. Kommer der ind til? Kommer der ind til? Nej, jeg tror, det er moderkagen. Kom så. 5, 6. Jubi, læg dig nu ned, så de kan komme til. Ikke vand. Det er godt. Hvad er der kommet ind til videre, mor? Der er kommet en dreng og en pige. Vi vil i hvert fald gerne ud med nede. Der kom en. Jo, klem. Der kommer en mere fra. Hvad er klokken? Prøv lige at kigge derovre. Den er 7:05. Den er ikke helt ude nu. Ja, godt. Skal jeg lige lidt med? Hvor skal lige herude? Jamen, det tror jeg det faktisk også den forrige her. Så giver Morten lige et kæs og fløj. En klud. Jo. Eller en blæ. Jeg kan lige. Der var den. Jeg skal lige. Det er jo ens egen børn. Det var lige en af livets mirakler på video. Så er snart en time. Jamen nok. 5 minutter, siden sidst. Ja. 51. 7:52. 7:52 siden. Okay. Velkommen til verden, lille fyr. Ja. Eller finde. Ja, det ved vi ikke endnu. Hej, Jubi. Det var heldig. Hej, Jubi. Er du ved at blive en tynd kone nu? Konemor? Han gør op til sin valp. Kom, Jubi. Kom, Jubi. Hun er da sat med blevet tynd. Nu ser han normalt ud igen. Oh, he mad cute. Åh, oh, han knu cute. Han er knu? Han slikker allerede sin egen bote. Ja, i mangel. Han skal jo være ren. Lange, hvide forben, ikke? Han ligger lige alle sammen. Super. Og babber. Babber lidt pat. Hvor mange er det? Der er 4 drenge og så? 3 piger eller hvad? Ja. Jo, det er 4 drenge. Åh, det er godt skært. Okay. Og Jubi snart ved at være til stress. Men det er ikke din valg. Skal du lade være med at gå videre rundt? Okay, så vi har fået lidt Subway skud til dem. Reklamer os videre.
Tak til Skud til Subway. Og tak til Subway for... Var det længe udkendt? Godt måltid. Det er godt, når man sådan er i barselsforløb. Så lige du burde næsten være salgsreklame med en far. Jamen, det er jo det. Det er du god til, det der. Det er det. Fuld spons. Status er, at vi har fået 7 valpe indtil videre, og der skulle gerne være 3 på vej, men de er ikke rigtig kommet endnu. Og hvor lang tid har vi ventet? Siden klokken 10 i morges. Formiddags. Er der 3 timer, der er ikke også 4 timer. Nej, der er ikke 4 timer, der ikke sker noget. Er det jo, det er det. Nej, så kan vi godt se, at vi er lidt presset. Skal vi lige en 3 kvarters tid til Frederikshavn til en dyrlæge, og så skal vi så have fundet ud af, hvad vi gør der. Så status på hunde fødsel og udflugten, det er, at vi er på vej til Frederikshavn, fordi at Jubi der har lidt problemer med lige at få de sidste valpe ud, og hun kigger bare ud af vinduet. Problemet er så gode vejr. De gider bare ikke at ud. Så det er nok ved at være slap. Det er en, hvad var det? Det var en kage. Nej. Livkage, hvad fanden er det hed? Nej, det er ikke så meget det. Det mangler der ikke også en af dem? Jeg tror, det er mere, at hun har haft der er 7, der er væk, og der er ikke så meget energi i vejret mere. Hun har også siddet og skudt 7 valpe ud, så nu er der ikke lige så meget kraft til for de sidste ud, så vi skal op til et dyrehospital i Frederikshavn for lige at finde ud af, hvad vi gør der. Sæt dig ned, Jubi. Kom, sæt dig. Hun har da i hvert fald smidt nogle kilo. Ja, hun har fået smidt rigtig meget. Så, Jubi, træk vejret. Nej. Alright, kan lige sådan der. Ja. Ja. Det sidste jeg nok så det var at Agni hun var der, eller Agni Jubi. Jubi hun var ind til en operation, fordi hun skulle have et kejsersnit, fordi at de kunne ikke få den valp derud. Der er 7 valpe derhjemme, der er blevet født, og efter de 7 valpe der, så er der gået rigtig lang tid, før det var grund til at vi ligesom tog hovedet. Det er fordi der var gået rigtig lang tid imellem den 7. valp og så ligesom der skete bare ikke rigtig mere. Hun prøvede på at presse, hun fik vejr og sådan noget der. Så hun prøvede på at presse den sidste valp ud, eller den næste i rækken, prøvede hun på at presse ud. Og det kom der ikke rigtig så meget held ud med, og det sad vi i og brugte sådan noget 3-4 timer på. Og så har vi simpelthen besluttet os for, fordi nu gik der jo sådan 30 minutter til en maks en time imellem hver, der har været indtil videre. Så vi tænkte sådan, okay, nu begynder det ligesom at være sådan kritisk. Så vi tog på det her dyrhospital, og så fandt vi ud af, at vi skulle lave kejsersnit. Vi fik så lavet kejsersnit, og vi havde forventet, at der kom 10 valp. Og for at der er kommet 10, så skal der ligesom være 3, så der er kommet 3 valp, som begge alle er i live, men der er kommet i alt 11 valp. Og den ene af valpene, som er den, der sad i klemme, har ikke rigtig klaret det. Vi ved ikke, det må have siddet fast eller sådan noget, der er ikke rigtig så meget andet explain på det. Så ja. Der er 3 valp, og de har det sådan lidt sløvt, men de er i live. Alle de fiste der, men den sidste valp, den har det lidt, eller den fjerde valp, den er jo selvfølgelig, ja. Som I kan gætte. Og det er lidt en mærkelig følelse at sidde med, fordi umiddelbart så er det jo bare en valp ud af mange, 11 valp, men det er fandme nøje. Den sidder, den ligger bare derinde, og den er bare, der er bare ikke noget liv i den. Det er sad med, det er sad times, man. Men ja, sådan nogle ting kan ske. Og det er også det, jeg gerne vil vise den her video, er sådan, hvordan sådan fødsel den er, og hvad der sådan ligger bag det og sådan noget der, fordi der sker sådan nogle ting her. Og det skal man også være forberedt på. Hvis vi kunne have gjort noget anderledes i forhold til det her, så kunne vi jo nok have været, vi kan være bagklog nu, men så er taget afsted allerede efter en time eller to. Vi kunne så ikke vide, om den sidste vil komme efter en time eller efter 2 timer, eller om den slet ikke vil komme. Det vidste vi jo overhovedet ikke. Vi satte på, at den vil komme, fordi hun klarede sig godt igennem alle andre fødsler. Eller hvad, der gik det meget smertefrit. Men den sidste her, hun prøvede på at klemme rigtig meget, så vi kunne se, hun prøvede på at klemme. Så det var fordi hun godt gad have en ud. Hun vidste godt, der var flere på vej, men den kunne simpelthen ikke komme ud. Og vores tidligere hund har vi prøvet det samme med, men det var hvor den havde født måske 7 valp, og så har den bare sagt, fuck det, jeg er færdig, og sådan gået lidt rundt i går. Som om der ikke var sket andet. Men vi fandt så ud af, at der var en sidste inde i ved vores tidligere valp, eller vores tidligere hund. Så i hvert fald, vores hund var ikke færdig. Det vidste den godt selv. Så, men der skete ikke rigtig noget i sådan 4-5 timer. I hvert fald 4 timers tid eller sådan noget der. Hvis I selv skal have valp, hvis nogen af jeres forældre måske skal have valp på et tidspunkt sådan noget, så det skal man lige huske på, at hvis der er de der, det går en halv time, men hver fødsel lige pludselig begynder at gå en time eller 2 timer, så skal man altså begynde på at bare tænke, okay, nu skal vi i hvert fald lige ud på dyrehospitalet en gang, fordi at hellere, at man får den reddet, end man lige skal være lidt ekstra sikker på sig selv. Så, men det kan ske, vi har fået 10 valp, vi har regnet med 10 valp, så at en af dem selvfølgelig ikke klarede det, er fucking ærgerligt, men ja. Vi må, vi er i gang med sådan lige at få dem varmet op og lige få en gang i dem, og Jubi er også i gang med at lige at komme til verden igen. Hun har jo ligesom været bedød, så... Men ja, det er sgu ikke lige den sjoveste følelse, må man sige. Men ja,
Jeg hopper ind igen. Jeg skulle bare lige ud op til det her, lige forklare jer lige sådan, at lige så jeg kunne sidde alene en gang. Så ja. Jeg opdaterer en gang senere. Ej, der er det mere liv i den ude her. Hold da op. Ja, der er godt nok. Jeg skal bare lige have noget mælk. Du er lige sjovt, den halv den procent. Ja, det er det. Se, hvad jeg har til dig, ven. Se, hvad jeg har til dig. Åh, oh, der er flere af de små valpe. Flere af de små valpe. Ja, det var godt. Godt, Jukke. Det er næsten eneste, derfor ikke. Åh, godt. Åh, godt. Det er så vildt. Skal vi prøve at lægge dem til her? Åh, godt. Sådan. Den stod jeg meget med, da den der den kom ud. Og så opgav den. Så fik du den. Var det ikke rigtigt? Er du? Ja. Hej, Lomme. Har jeg et mikrofon? Kan du ikke tåle det? Der er ikke metal i alt, hva'? Ja, jeg tror, det er bare gummi. Nej, det er bare gummi. Vi tror, vi passer på dem. Så er Jubi done for den her omgang. Hvad er det for nogen, der var i kejsersnit? Er det dem, der er farvet på? Det er dem med de lille. Og så er dem med de små derude. Ej, der er gang i dem, eller? De kan bare ikke få lov til at komme til. Det er lidt med 10 valper og 8 patter, så er det altså survival ofte. Ja, så er mere end 8 patter. Er det det? Ja. Hun er blevet sucked dry. Var der ikke kun 8 på Agni? Patter. Jeg skal sætte med kæmpe om dem så. Der er for de gode nogen der. Den har fat i den helt dyre den der. Så for satan boys. Så er det ved at være ved vejs ende for den her video i hvert fald. Jeg vil gerne sige tak, fordi I har set med, hvis I har set med så længe her selvfølgelig. Det har været lidt en hektisk dag. Vi startede op klokken, jeg tror jeg blev vækket af min lillesøster klokken 6:30. For så at få at vide, at der var smæk i hundene. Eller smæk i hundene, og der var smæk på fedekanalen. Så ja, det var en lang dag. Nu er alle hundene ude. Og ja, der var så lige de tre sidste der lige er. Jeg fik faktisk at vide, at efter vi sådan havde forladt det sted der, at min far, han har faktisk, det ene af dem, har han prøvet på at få liv i, fordi den var faktisk fuldstændig, den trak ikke vejret noget, den kom ud, den var fuldstændig livløs. Men han gav den simpelthen bare gas med ligesom noget hjertemassage, og ligesom sådan lige knuppede lidt på den og sådan noget der, han gav ikke op på den. Og så heldigvis, så var den fandme i live, og det kunne have gået så galt, det kunne være, at vi kunne have mistet alle, altså det var ligesom, det kunne faktisk godt have været sket, at vi havde mistet alle, fordi den ene den blokerede, og så de andre, de ligesom bare ikke kunne komme ud, og så de ville blive kvalet eller sådan noget derinde. Den sidste, den døde på grund af ildmangel, så vidt jeg har forstået. Fordi den har jo ligesom været i live derinde og gerne vil trække vejret, men det har den selvfølgelig ikke kunne få lov til, fordi der er tight derinde. Så ja, det er sgu ikke så smart, at sådan nogle hunde bliver født i sådan en vandpose. Stupid. Men ja, i hvert fald. Jeg håber, I nød den her video. Jeg kan fornemme, at den er blevet ret lang. Og jeg tror også, jeg vil gerne redigere sådan ligesom lidt lang, fordi jeg tror ikke, jeg vil køre så meget ned af den her. Fordi det skal gerne være sådan en video, som I kan se. I kan følge med. Der skal ikke være for meget tempo på. Det skal bare være stille og roligt. Lidt sådan en hyggelig video. En hyggelig video, ikke en video. Hyggelig video. Og det håber jeg også, at man kan se på videoen, at den er sådan meget mere sådan rolig og hyggelig og sådan noget der. Og det må jeg meget gerne skrive ned under, hvis det er noget, jeg godt kan lide. Fordi at hvis det er den måde, man ligesom kan lave nogle form for videoer på, så kan det helt klart gøre det med i fremtiden. Fordi det er super hyggeligt bare at filme, og ikke have så meget sådan stress over, at man skal filme det der, man skal være op i det ene og det andet. Bare en hyggelig video, som man bare kan læne sig tilbage og se. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I sætter pris på, at jeg er optaget i 4K, fordi det er mit helt store kamera her, jeg har med at gøre med. Og ja. Det her, det var den første hundevideo. Hvis I gerne vil se flere med hele valpekullet der, så må I meget gerne smide et like og gerne skrive en kommentar ned under. Ja, jeg tror jeg næsten ikke, jeg skal sidde og snakke mere. Tak fordi I så med. Alt under videoen. Sociale medier, YouTube-kanaler, Facebook-sider, hele lortet. Vi ses i min næste video. Hej.